begyndelsen var ordet. Ordet var hos Gud. Og ordet var Gud. Ordet var til fra begyndelsen, sammen med Gud. Alt blev til gennem det ord. Ja, uden det blev intet af det til, som nu findes. Ordet havde livet i sig, og det liv blev menneskenes lys. Lyset strålede midt i mørket, og mørket fik ikke bugt med det. Et menneske stod frem, sendt fra Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at pege på lyset, for at alle derigennem kunne komme til tro. Han var ikke selv lyset, men skulle aflægge vidnesbyrd om lyset. Det sande lys var på vej ind i verden. Det bringer lys til ethvert menneske. Ordet kom til denne verden. En verden, han selv havde skabt, men verden ville ikke kendes ved ham. Han kom til sit eget folk, men de tog ikke imod ham. Men dem, der tog imod ham, dem, der troede på ham, dem gav han ret til at kalde sig Guds børn. De blev født på ny. Det er ikke en almindelig menneskelig fødsel forårsaget af menneskers beslutning og handling. Det er en guddommelig fødsel. Ordet blev menneske og slog sig ned iblandt os. Vi fik lov at se hans herlighed. En herlighed, som den fuldkomne søn har fra sin far, fuld af nåde og sandhed. Og Johannes Døber vidnede om ham. Han råbte sit budskab ud. Det var ham, jeg mente, da jeg sagde, han, som skal træde frem efter mig, er større end mig, for han var til, før jeg blev født. Vi har jo alle fået del i Guds søns herlighed. Og vi har oplevet Guds nåde, som overgår alle tidligere udtryk for hans nåde. For Moses bragte os Toraen. Men Jesus, den ventede Messias, bragte os den fuldkomne nåde og sandhed. Intet menneske har nogensinde set Gud. Men den fuldkomne søn, som sidder ved faderens side, har vist os, hvem han er. Johannes kom med følgende vidnesbyrd om Jesus, da de jødiske ledere i Jerusalem sendte en gruppe præster og levitter ud til ham i ødemarken. De spurgte ham ud om, hvem han var, men han svarede uden omsvøb, jeg er ikke Messias. Jamen, hvem er du så, spurgte de. Er du profeten Elias, som er vendt tilbage? Nej, svarede han. Er du den store profet, vi venter på? Nej. Jamen, hvem er du så? Sig os det. Vi skal jo have et svar med til dem, der har sendt os. Hvad siger du om dig selv? Han svarede, jeg er den, som Esajas profeterede om, da han sagde, der lyder en stemme i ødemarken. Gør vejen klar til Herrens komme. Gruppen var blevet sendt derud af farisæerne, og derfor spurgte de Johannes, hvis du hverken er Messias, eller Elias, eller profeten, hvorfor døber du så? Jeg døber kun med vand, svarede han. Men iblandt jer står der en, I ikke kender. Det er ham, jeg baner vej for, og han har større autoritet, end jeg har. Jeg er ikke engang værdig til at tage sandalerne af ham. Det her fandt sted ved Betania, øst for Jordanfloden, hvor Johannes opholdt sig og døbte. Den følgende dag kom Jesus gående hen mod Johannes, der var omgivet af en gruppe af sine disciple. Se der, sagde Johannes, der kommer Guds lam. Det er ham, der skal tage hele verdens synd på sig. Det var ham, jeg hentydede til, da jeg sagde, han, som skal træde frem efter mig, er større end mig, for han var til, før jeg blev født.
I begyndelsen vidste jeg ikke, hvem Messias var, men jeg døber jer, for at Israels folk må få øjnene op for, hvem han er. Johannes kom derefter med følgende vidnesbyrd om Jesus. Jeg så Helligånden komme ned fra himlen ligesom en due og blive over ham. Indtil da vidste jeg ikke, hvem der var Messias. Men da Gud sendte mig for at døbe med vand, sagde han til mig, ham du ser ånden komme ned over og blive over, ham er det. Det er ham, der døber med Helligåndens kraft. Det har jeg nu set, og derfor kan jeg give jer det vidnesbyrd, at han virkelig er Guds søn.